unge de skal have bedre rettigheder, og der skal være mere velfærd for de unge, og der skal skabes en bedre kontakt mellem de unge og de folk, der sidder inde i byrådet, altså alle de høje folk og de store, vigtige folk. Det tænker jeg på. Og så er det jo også, altså hvis vi fik 1 million kroner til børn og unge, så vil det jo helt klart være skoleområdet, der stod først for. Fordi det er altså rigtig vigtigt skoleområde, fordi det er det, du bruger 10 år af dit liv på, hvor du bare sidder på den skolebænk der. Så det er også vigtigt, at du har nogle ordentlige stole, du kan sidde på, at der er ordentligt indeklima og ordentlig ventilation i klasserne. Så det synes jeg er meget vigtigt, når man, hvis man havde 1 million kroner, du kunne bruge til hvad som helst inde på det område. Altså, hvis man kunne gøre Fredericia til en bedre by for børn og unge, så ville det jo kunne være at lave nogle flere tiltag til fælles aktiviteter sammen med børn og unge, og sammen med de voksne, hvor de ligesom kunne være med sammen, alle sammen. Så ja.